Altså, jeg havde på ingen måde lyst til at gøre det. Altså, jeg vidste bare, at jeg kunne, og jeg skulle gøre det. Det tog en time, før jeg hoppede op på gelænder første gang, og jeg tror, jeg røg næsten 20 smøger inden. Fordi jeg var kommet til skade sidst, jeg havde prøvet, så jeg bare sådan, jeg havde den i baghovedet hele tiden. Hit den op på Jonas. Hit it. Hvad skal jeg? Du skal prøve at tage os med tilbage til den dag, hvor du lavede tricket. Hvordan... lad os kigge på det. Så får jeg helt traume. Altså, jeg får stå op klokken 7 om morgenen derhjemme. Og så er jeg i fældeparken og prøver at varme op. Præcis en uge inden premieren. Og der var det, jeg tror der var 4 eller 5 grader. Og så heldigvis vindstille og fuld sol, men altså al den tid, jeg var i fældeparken, der havde jeg jo ikke følelse i mine venstre sko, fordi det var så koldt. Men det var bare sådan, jeg vidste, jeg kunne gøre det, og jeg vidste, det var fucking noget af det vildeste, jeg nogensinde har gjort. Så sådan for min egen skyld vidste jeg, at jeg blev fucking nødt til at gøre det. Og den videopart, vi havde filmet, altså den var god, men uden det her trick var det, altså manglede der ligesom et eller andet, ikke? Vi har fået en ny skatepark i Herning, hvor der var et langt rail også. Den kunne jeg crew i nollieflipsen rimelig godt. Og så tænkte jeg, hvis jeg kan det, den er cirka lige så lang som det her. Så hvis jeg kan det på den, så kan jeg vel også gøre det på den her. Men der er bare lidt forskel på at gøre det ind i en skatehal på et rail, der er så højt her, og så egentlig kaste sig ud i den her. Det var faktisk meningen, at jeg skulle gøre det, inden jeg blev 30. Og så har der været alt muligt med, de har bygget om ude på hospitalet og pis og lort. Altså, og så prøvede vi første gang for 2,5 år siden, hvor jeg ikke rigtig turde. Og så prøvede jeg igen for 1,5 år siden cirka, hvor jeg endte med at hoppe ind i railet og banke mit skridt og brystkasse ned i jorden og rev ledbånd over min højre tommelfinger og skulle faktisk opereres i fingeren 2 uger efter det. Den dag, hvor jeg trådte ned i, var egentlig fucking min finger op. Og der har jeg drømt, der at komme skatestoppers på railet om natten, og så da vi så kommer herud, så sidder der fucking 8 af de her stålringe rundt om railet, som man ikke kan fucking skate den. Og så stod vi, jeg som inde og mig, og prøvede at klippe det der lort af, mens vi prøvede at dække for hinanden, så der ikke var nogen der så noget ud af alle de her fucking 200 vinduer, der er rundt omkring. Og dem har jo bare siddet. Og så lavede vi lige sådan et lækkert gaffa-job heroppe, så de bare kunne sidde heroppe. Jeg tror, det tog 1,5 time, før jeg hoppede op på den rigtige første gang. Og hvad lavede du i den periode? Råbte ret meget, og røg ret mange cigaretter, og havde dem ikke særlig, det lyder ikke særlig fedt, når vi snakker om det egentlig. Det jeg frygtede allermest var at træde ned på trinene og brække foden, eller brække begge fødder, eller brække mine nosser. Kom bare op.
Jeg ved jo godt, jeg kan lave det, men der er alligevel ret langt ned, og der er så meget, der kan ske. Så der er sådan lidt blandingen af, at jeg vil så gerne gøre det, men jeg ved jo også, hvor farligt, og selvom jeg godt ved, at jeg kan gøre det, ved jeg jo stadig, det er jo farligt. Og det er ikke fordi, der ikke er nogen konsekvenser af det. Der er også ikke særlig mange forsøg, før jeg gled bagover og bankede røven ned i rail, og landede lidt på halebenen. Sådan, det er fandme løgn. Og derefter sådan noget 20 minutter, hvor jeg tænkte, det er halebenen, og så tænkte jeg, okay, lige om lidt, så kan jeg ikke gå. Men jeg ved ikke, om jeg havde så meget adrenalin, at det snakker vi ikke mere om. Jeg tror heller ikke, det gjorde. Jeg har en ret stor røv, så jeg ved ikke, om man bare klemme mine baller så meget sammen, at der ikke var så meget haleben at banke i alligevel. Men alt det, man var bange for at gøre med at træde ned mellem de øjer bare. Jeg begyndte at tage mindre og mindre fart på, i stedet for at tage mere og mere fart på. På sidste forsøg, der holdt jeg faktisk bare ind i railet. Stop, men jeg gider ikke mere. Du har? Ja, det gør så ondt overalt, mand. Okay. Banker skridtet, og så min brystkasse, og så tror jeg har gjort sådan her med fingeren. Men sådan gjorde det heller ikke. Lad os prøve igen, mand, og så samler jeg mit board op. Og så jeg gør sådan her, så fordi jeg har reddet alle ledbånd over fingrene, og jeg kunne mærke det, så begynder bordet bare at glide ned, og så glider mine fingre hernede, og så kan jeg godt mærke, at der er et eller andet helt galt. Min finger gik i led. Jeg kan godt se den. Den er brækket. Ja. Hvad er alarmen? Det er lige heroppe. Det var klamt. Den hoppede bare ud, sådan her. Jeg trykkede bare til siden, så den bare... Altså, jeg har sovet ikke ordentligt, fra jeg kom til skade til at lade den igen. Det er næsten et halvt år, hvor jeg tænkte på det hver dag. Altså, jeg tror, jeg cyklede ud måske 30 gange eller sådan noget. Og bare stod og kiggede og bare tænkte, altså, det her, det kan jeg godt. Og det skal jeg. Hvis jeg ikke gør det, så kommer jeg aldrig til at kunne ikke tilgive mig selv, eller hvad man skal sige. Altså, jeg ved, at jeg kan gøre det, og jeg bliver nødt til at gøre det. Og så var jeg klar til at skate igen 2 måneder efter operationen cirka, og så gik jeg sådan set bare i nærmest træningsmode med crooked nollieflip inde i skateparken i 2 måneder næsten, hvor jeg lavede det samme trick i 1 time, halvanden hver dag. Så jeg har jo bare fucking øvet mig i det her trick. Da fandt jeg næsten fra januar til marts var jeg halven hver dag næsten, og bare lave det samme trick med så meget fart på, jeg kunne. Sidste gang, det var i 4 grader, var det 3. marts, jeg gjorde det, ugen inden premieren på videoen. Så det var rimelig meget knald eller fald. Altså, den der jeg gjorde det, tog det vel 2,5 timer eller sådan noget. Jeg er fucking tør, man! Kom nu! Altså, jeg har overhovedet ikke lyst til at starte igen. Jeg ved ikke, jeg er så fucking bange for det. Bare hop op på den, mand. Fuck, den er glat, mand. Jeg var oppe at stå på railet til at starte med. Det er jo lidt smart det her. Den lokker lidt som en let. Så den står bare... Altså, når du virkelig kommer op på den, så står den der bare. Og vi havde så også dagen inden været nede og rykke i bunden af railet.
Når man så skulle nøje flippe ud her, det kan den jo ikke. Så vi havde rykket den her 30 cm til venstre, så at nosen kunne komme ned. Så den ligesom kunne få den her. Og bare sådan, jeg vidste, at jeg kunne gøre det. Og jeg står bare og siger, ja, det kan du godt. Jeg ved jo også godt, at jeg selv kan. Men der er bare stadig ret langt fra godt at vide, man godt kan noget til at faktisk bare gøre det. Ja, den der jeg lavede den, der lavede Kruger Grinder 4 gange i træk. Og så er jeg sådan, okay, hvis jeg kan det, så kan jeg fuck også stille mig til det her fucking øde mig i for evigt til at altså så bare spray and pray. Jeg landede også på heel flip ud nogle gange, bare fordi mine fødder stod i heel flip. Og så fordi rail er så lang, så kunne jeg nå at tænke, så lige prøve det i stedet. Men det er ikke det, der er meningen. Og der er jeg heller ikke øde mig i det. Okay. Jeg var fandme ved at være træt, altså sådan 2,5 times session i 4 grader start marts. Jeg havde øvet mig i det så lang tid, at jeg vidste, at jeg kunne gøre det. Jeg skal faktisk bare lade mig at tænke så meget. Jeg har gjort det så mange gange, at kroppen ved, hvad den skal gøre. Jeg ved, at min fod skal stå her. Du ved, du lander Kruger, du ved, du skal lade nøgle flippe ud, og så var den der. Altså følelsen bagefter, havde det som om jeg havde spist ecstasy i 2 måneder bagefter, jeg havde prøvet det. Det var jo fuldt, jeg kunne ikke sove. Først kunne jeg ikke sove inden, fordi jeg var så nervøs for at lave tricket. Bagefter i 2 måneder kunne jeg ikke sove, fordi jeg var så op og køre over det. Du gjorde det! Fuck, jeg er væk!